Jeg har været en tur på lageret her hos Cool Shop og rodet rundt i deres filmafdeling. Og her faldt jeg over dem her. RoboCop. RoboCop er en film, jeg så for første gang, da jeg var en 12-13 år. Jeg var hjemme hos en af mine venner, og han havde lånt sin storebrors meget slidte VHS-kopi. Og jeg husker tydeligt stadigvæk den følelse, jeg havde, da jeg så RoboCop første gang. For det første var jeg selvfølgelig grebet af hele actionhistorien. Actiondelen, den her kæmpe, supermetalliske megahelt, der ryddede op i alt korruption. Men der var også en anden følelse, der sneg sig ind på mig. Og det var følelsen af at se noget, der var sådan lidt forbudt. Og jeg må også indrømme, at da jeg havde set filmen, så følte jeg mig faktisk også lidt beskidt. Og det var fordi, at den besed en anarkistisk tone, og det gør den stadigvæk, og en vold helt ekstrem, som jeg aldrig havde set magen til før. Og det var først, da jeg blev ældre, at jeg også indså, hvor sjov den her film er, hvor meget humor der er i, og også hele det her satiriske lag. RoboCop blev skrevet af to. Den ene hedder Ed Neumeier, den anden hed Michael Miner. Og de havde hver især nogle idéer om at lave en film med en robot, en politibetjent og de her store megakoncerner og kampen imod de store megakoncerner. De gik sammen og skrev det manuskript, der blev til RoboCop. Så gik de så til filmstudiet, der hedder Orion. Det er det samme filmstudie, som Tidernes Morgen lavede, The Terminator. Og da de præsenterede ideen til RoboCop for dem, jamen, så købte de det med det samme og satte filmen i produktion. Det næste skridt på vejen, det var selvfølgelig at finde den rigtige instruktør. De sendte manuskriptet ud til rigtig mange instruktører i Hollywood, og alle sammen sagde pænt nej tak. Og jeg gad godt vide, om de fleste overhovedet kom videre ind til forsiden, fordi lad os indrømme det, titlen RoboCop, den er sgu lidt fjol, men også ret fed. Men jeg tror, der er rigtig mange, der tænkte, det her er noget mærkeligt bras, det gider jeg ikke engang at gå i gang med at læse. Og derefter begyndte de at køre søgelyset hen mod den hollandske instruktør Paul Verhoeven. Han var på det her tidspunkt rejst til USA for at udvide sin karriere. Men det kunne meget let have gået, ligesom det gjorde med de andre instruktører, at han havde sagt nej tak, fordi Paul Verhoeven fik manuskriptet, bladrede lidt løst igennem det og fandt ud af med sig selv, det her det er noget overfladisk bras, det gider jeg ikke, og smed manuskriptet væk. Men heldigvis havde Paul Verhoeven en kone, der tænkte lidt længere, end han gjorde. Hun samlede manuskriptet op igen, læste og indså alle de lag, der er i den her historie. Det fik hun videreformidlet til Verhoeven, der så gav det en chance til at takke for det. For der indså han, hvilke muligheder han havde ved at lave den her film. Han takkede ja, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Jeg er i hvert fald. Fordi Paul Verhoeven bidrog en anarkisme, ja, nærmest punk, som fik RoboCop til at adskille sig markant for mange, ja, faktisk alle de andre actionfilm, der kom i 80'erne. Og så gjorde han også en anden lille ting. Han gjorde volden i filmen så ekstrem, at den kammede over og blev sort humoristisk. Man glemmer ofte, hvor sjov RoboCop faktisk er. Det er en virkelig sjov film. Nogle gange tangerer den nærmest en komedie. Men det er også et satirisk blik på Reagans økonomiske politik dengang i 80'erne, på megakoncerner, der får mere og mere magt, på mediernes stigende magt, på kapitalisme og på den vold og forherligelse af vold, som blev mere og mere udbredt i actionfilm, der startede helt i slutningen af 70'erne og kørte ind gennem 80'erne med Dirty Harry og Rambo og Commando, og det skal lige siges, at jeg elsker det film, men hvor at det var meget macho-mænd, der skød først og spurgte bagefter. En stor del af filmens succes ligger også hos skuespilleren Peter Weller, der spillede RoboCop. Men han var ikke det første valg til rollen. Producerne var rundt om blandt andre Michael Ironside, Chuck Norris og Arnold Schwarzenegger. Men de havde en helt grundlæggende udfordring. Det var, at den skuespiller, de valgte til rollen, skulle kunne passe kostymet, som allerede var i gang med at blive lavet. Og det blev lavet ud fra en, der havde en forholdsvis normal kropsbygning. Michael Ironside, han var alt for høj. Arnold Schwarzenegger, ja, alt for stor. Chuck Norris, han havde vist bare en lidt mærkelig stemme, synes de, som ikke var særlig macho eller passede særlig godt til karakteren. Men så kom Peter Weller ind og viste sig at være en dygtig skuespiller og også rigtig, rigtig god til at bevæge sig. Og Peter Weller kastede sig over rollen. Han bidrog rigtig, rigtig mange lag til den her karakter. Med det samme, han fik rollen, gik han i gang med at arbejde med koreografien. Hvordan den her karakter skulle bevæge sig, og hvordan han kunne få noget både mekanisk og menneskeligt ind i karakteren. Og det er ret unikt, det han bidrager til rollen. Fordi når man tænker over det, Peter Weller, som man kan se på det her billede, har kun det nederste af sit ansigt primært at spille med igennem hele filmen. Og det gør han. Han formår at vise RoboCop både som en mekanisk skabning, men også med menneskelige nuancer, der ligger sådan lige ned under overfladen. RoboCop blev indspillet i Dallas, der på det her tidspunkt bare præg af en kæmpe hedebølge, og der var nogle virkelig, virkelig hårde optagelser. Der var sammenstød på sættet, folk de gik og snærrede af hinanden. Brandvæsenet de truede med at lukke produktionen ned flere gange, fordi der var eksplosioner hver dag, som havnede i de lokale nyheder. Og filmstudiet var totalt i panik, fordi de var i gang med at overskride budgettet og indspilningsdagen, og de kom rendende hele tiden og prøvede at få dem til at skære ned og skære ned og skære ned på det ene og det andet. Så det var lidt et helvede til den grad, at der faktisk var mange, der arbejdede på sættet, som efterfølgende svor, at de aldrig ville arbejde i filmbranchen igen. Men som med mange andre eksempler på
film, der har været igennem sindssygt hårde, ondskabsfulde produktioner, så er resultatet også noget, der er helt, helt unik. Jo, der er også andre film, som har været igennem kaotiske produktioner, som er noget bras, men der er også dem, hvor at det, der kommer ud af det nærmest, er Den Grimme Ælling, en stor, gylden, fantastisk svane. Og det er tilfældet med RoboCop. Og det var også tilfældet, da dem, der havde arbejdet på den, der havde været igennem helvede, faktisk så resultatet af den her film. Den gik hen og blev en massiv succes. En af de absolut største succeser det år. Og det gjorde selvfølgelig, at filmselskabet Ryan sagde, vi skal have flere penge ind, vi laver en toer med det samme. Og derfor har RoboCop fået to efterfølgere. Den har fået et remake, den har fået en tv-serieudgave, den har fået en miniserie og en tegnefilmserieudgave. RoboCop. For er der noget, der skriger børnetv, så er det da en mand, der får skudt hånden af og skudt armen af og bliver skudt i hovedet. En, der bliver gennemplukket 50 blodsprøjtende gange af en kæmpe robot. En mand, der smelter i syrebadet og kokain, der flyder lange baner og kokain, der bliver sniffet af brysterne på en dame. Og ja, fjernsyn for dig i 70'erne, det var lidt noget andet. Men RoboCop fra 1987 står stadig som noget helt unikt. Det er en film, der både er en Jesus-allegori, en mekanisk Frankensteins monster, bidende satire, sort humoristisk voldsorgie og en film, der på mange punkter var forud for sin tid. Men mest af alt er det en stærkt underholdende actionfilm, der formår både at have et kæmpe glimt i øjet, samtidig med at den tager sig selv seriøst, og med effekter, der er skabt med blod, sved og tårer. Det her det er en blanding af praktiske effekter og stop motion, hvilket er noget, jeg selv har en forkærlighed til. CGI, det kan meget, men det her giver bare et helt andet nærvær til filmen. Her er to udgiver af RoboCop. Den her, det er, hvis du er den mere casual seer, som tænker, hey, jeg vil sgu da gerne lige se den igen, og måske også lige se, hvad det var 2'eren og 3'eren kunne. Det er en rimelig enkel DVD-udgave, som har alle tre originale film på sig, med masser af specielt materiale, muligheden for at se filmen, den første RoboCop, i en director's cut. Det var Paul Verhoevens udgave, der var langt mere blodig. Det var den første udgave, han prøvede at sende til censurrådet i USA, som gjorde, at den fik en såkaldt X-rating. Og det var altså en rating, som ellers kun pornofilm fik. Og det gjorde, at hvis en film havde en X-rating, stadig den dag i dag, er der nærmest ingen biografer, der vil tage den ind. Og så er der den her. Arrow er en engelsk distributør, som laver en masse lækre samle udgaver af forskellige film. Modsat den her trilogien, som jeg viste lige før, så har Arrow-udgaven ikke danske undertekster. Det skal lige være opmærksom på. Men den har meget andet. Den har også filmen i sin director's cut og i sin biografudgave. Og så har den også filmen i en tv-udgave. Så er der også dokumentar omkring tilblivelsen af filmen. Der er kommentarspor af Paul Verhoeven. Der er interviews med mange af de involverede. Og sammenligninger mellem director's cut-udgaven og biografudgaven. Og sammenligninger mellem biografudgaven og tv-udgaven. Oprindelige samlerkort med billeder fra filmen. En bog med en masse skriverier omkring, ja, igen, tilblivelsen af filmen. Og så er der også en lille plakat. Både den originale filmplakat, og så også det nye artwork, som Arrow har fået lavet til den her udgave. Men hvorom alt er, så er RoboCop en film, jeg kun kan anbefale at tage et godt og grundigt gensyn med.